Hey Leute, willkommen zum Mr. Baldwin's YouTube-Kanal. Die am Mai zum Dana Mr. Baldwin. Aber gut, fangen wir gut. Ich bitte ja am E-Sport Lane an. Imens der er kæmpe gaming LAN og messe nede i messecenter Fredericia, NPS, hvor de sådan har rekordmange besøg og alt muligt. Så er der nogle forældre her i Jerm området, der har valgt at sige, det her med LAN, det vil vi gerne lave for vores børn. Så de har simpelthen kastet sig ud i det, ikke nogen erfaring eller noget, og faktisk kommet frem med et rigtig godt LAN indtil videre i hvert fald. Jeg sidder her lørdag middag cirka. Lørdag formiddag, og det hele det har faktisk spillet rigtig max. Der er 63 deltagere, og de har en 3 konkurrencer, samt en masse udtrækninger. Og det fungerer bare super, super fedt. Men i hvert fald, jeg har fået optaget en lille smule lys, så det er ikke helt optimalt herinde, men jeg prøver at finde noget. I hvert fald, jeg vil byde dig velkommen til den her lille video, og så håber jeg på, at du synes det. Så er vi oppe i cafeteriet ved Jerm LAN Party, og det er sådan set, det er fedt. Prøv at se, så har man lige sådan en baggrund her, hvor der er LAN, hvor de bare sidder og spiller computer eller noget. Du er bare så fucking fat, det er du. Øjeblik. Så er vi tilbage. Ja, jeg havde lige noget, jeg lige skulle ordne. Fordi du skal ikke fuck med mig. Vi ser frem til aftensmaden i aften. Og det bliver serveret heroppe. Der er sådan et bord her, som du kan se. Hvor der så bliver, hvad man kunne tage. I går der fik vi lasagne med salat. Det var rigtig godt. Prisen til det her lag, det har jo været for 2 gange morgenmad og 2 gange aftensmad. Plus en plads med internet hernede. Det har kostet 425 kroner. Og det vil jeg synes er en fair pris. Når man tænker på, hvor meget man får ud af det, sådan, altså aktiviteter og alt det her. Og hvis I kan se helt nede bag os hernede, der står der en masse præmier, som de sådan hele tiden går op og trækker lodder om alt muligt. Altså, de har virkelig gjort sit for at hive nogle præmier hjem, de giver til deres gæster. Som sagt, jeg har sagt det før, og jeg siger det meget gerne igen, så er en førstegangs event, der gør det faktisk utroligt godt. Så har der været aftensmad, og det var bøf med bernæse, pomfritter, salat. Død lækkert. Så nu, det der skal ske, det er, at de skal spille nogle turneringer færdigt. Jeg tror, der er noget LOL-turnering, der begynder her om en halv times tid. Og så i aften kl. 11, så er der CSGO-turnering, og der er jeg blevet bedt om at kaste. Så det er sådan set fedt nok. Jeg har så ikke selv taget min studiemikrofon ned, den gad jeg sådan set ikke at pakke ned. Men jeg har fået lov til at låne en her, så den kan komme ind i døren her, hvornår det kunne være. Så det er fedt. Så det er sådan lidt det. Jeg har spillet noget FIFA og noget LOL og alt sådan noget. Og ellers så går vi bare sådan noget stille og roligt og hygge. Prøver at få lavet nogle 3D-prints, og det er sådan set fedt nok.